Det er at det så er vejrudsigten over Danmark. Og det vi ser her, det er, at der kommer en dejlig brisende koldfront ind fra her, over vestfra, den kan vi vide. Og så det, der sker, det er hernede fra de her forbulte tyskere, der kommer der noget blæst op igennem. Ja. Og det rammer os, det rammer byborgerne fra tyskerne. Ja. Og det, der så sker, det er, at vi har noget skyer her. Det er interessant. Så kommer der så... Og det er opfront. Penis. Det er koldt. Og det er det, fordi at solen skinner. Og det giver varme, men så fordi at der er koldt, så i nat, så bliver det minus 5 grader. Og man kan se her med bølgen her, der bliver det koldere og koldere og meget langsomt. Og så det, der sker i morgen, torsdag. Shhh! Okay. Nu skal det være utroligt. Står her og laver udsigt til vejret. Men det, der så sker i morgen, ikke? Og torsdag, så må også godt have den peger på det her. Har vi ikke sagt, at det kommer nu? Det er, at det der sker det her. Der kommer sådan nogle dejlige snedråber der i os. Det er bare godt. Ja, det er det samme. Og de tegner rigtig godt. Jeg ved ikke lige, hvem der har været tegneren, men det bliver kølet. Det kommer allerede det samme fredag og lørdag. Og så sådan noget søndag og mandag, så kommer der rigtig god vind. Men så sådan nogle snedpunkt der, som i morgen, ikke? Og når lige drysser ned på en, en gang krømmel han over en kage. Siger jeg bare. Men det gode ved det jo, ikke? Det er, at vi får mere snedrys om fredagen. Og det kan næsten ikke blive bedre, ikke? Og som vi ser, det holder jo stadigvæk. Det er stadigvæk minus 5 grader. 10, din idiot. Nej, det er som 10 grader. Minus 10 grader. Jeg har rettet der, Korsen. Og lørdag! Surprise! Kommer der igen, snefner! Det bliver ved! Så søndag mandag får vi noget lidt dårligere vejr. Der har vi dobbelt sky. Men ingen snef nu. Og mandag, der har vi en sky og en sne.